Det lyder aldrig godt, når vi er fulde. Og vi er fulde. Kom nu. Er du klar? Jeg starter bare. Nej, det skal ikke. Neil, den her går til dig. Neil, den går til dig, fordi du er den dejligste. Ja. 3, 2, 1. When I look into your eyes, it's like watching the night sky or a beautiful sunrise. There's so much they hold. And just like the world stars, I see that you come so far. To be right where you are. How old is your soul? But I won't give up on you. Okay, look up the skies. They're right. I'm giving you all my love. I'm still looking up. Tak, Pia. Jeg elsker dig, Neil. Vi elsker dig så højt, så Neil. meget. Og jeg håber, du får den bedste tur, og vi elsker dig Og det er godt for dig, og det er dårligt for os. Og vi ses, når du kommer hjem og besøger os. Ja. Ja. Største kys til dig.